Velkommen til Vovvov. Nu vil jeg vise dig, hvordan du kan sætte din wallsticker op. Først skal du sørge for, at underlaget er helt rent. Du kan eventuelt tørre det af med lidt sprit eller lidt isopropylalkohol. Så skal du beslutte dig for, hvor at du vil have dit motiv siddende. Og er det lige til at sætte op? Hvis du er sikker på, at du kan ramme det rigtige sted, så kan du lægge det ned på et bord og bare tage bagsiden af og så sætte det op. Ellers så kan du gøre som her. Bøje et hjørne og sætte det op, eller sætte det op med noget malertape. Den her metode er specielt god, hvis du skal sætte en stor stikker op, eller hvis du har komponeret et motiv af mange forskellige stickers på din væg. Når du tager bagsiden af, skal du sørge for at holde din stikker ud fra væggen, og du skal gøre det så langsomt, så du kan være sikker på, at alle motivdelene kommer over på forsiden og ikke sidder på bagsiden. Så skal du lige så forsigtigt skrab det på plads ovenfra og lidt ud mod siderne, mens du stadigvæk holder dine stikker ud fra underlaget. Når alle delene er på plads, så skraber du lidt ekstra for at være sikker på, at de slipper forsiden om lidt. Så skal du tage forsiden af, og det gør du ved at folde hele vejen rundt, og så vrikke helt forsigtigt, for at være sikker på, at din motivdele bliver siddende på underlaget og ikke på forsiden. Når du er færdig med at tage forsiden af, så tager du din skraber og skraber lidt på din stikker, så du er sikker på, at den sidder helt fast på underlaget. Så er du færdig. Held og lykke med det.